fanden bilder mine klassekammerater sig ind og kalde mig svag eller slap? De vil ikke kunne få et ben til jorden med de her muskler her. Jeg vil bevise, at jeg kan skrue ved en pige, jeg lægger øjne på. En pige med store bryster. Og en pige med en stor røv, jeg kan spille bongo-trummer på. Ah, det gjorde altså ondt, det der. Så er kakkefanger-dyvden fandme i spil. E-mail. Det gik fandme stærkt. Er det seriøst det eneste, jeg kan fange med de her muskler her? E-mail. Det tegner sig vist til at blive en god kakkeaften, det her. Hvad fanden skal jeg vel? Undskyld. Det går sgu ikke så skide godt lige nu, gør det. Hvad fanden den putter? Igen? Undskyld. Er du klar til at bestille? Ja, det går ikke lige skide stærkt lige pt. Men vi skal nok give lyd fra os, når vi er klar. Eller rettere, jeg giver lyd fra mig. Hvorfor ikke med flarries her? Vi skal til at have fat i speederen, så hedder skat. Ej, jeg ved det simpelthen ikke. Hvad med at tage dagens retssæde? Jeg tror bare, jeg tager noget salat. Noget salat? Ja. Har jeg seriøst givet 200 kroner i benzin, for at du kan komme herud og sulte dig selv i salat? Nej, men... Tja, du er nem og villig, det må man give dig. Altså, jeg er bare ærlig. Jenna, kan jeg lige få en pandekage? Tak. Jeg er sgu ikke god nok! Skal jeg måske med dig, super? Kan du lide det? Men det er måske dit håb for mig, hva'? Hjælp, hjælp! Så, du har skidt ud fra mig! Nu vil du gerne hjælpe mig! Kæft, det her Mr. Beanhår skal nok give mig jobbet i dag. Sådan er det jo!